Alex, velkommen tilbage på Rynkebo Server Run. I kan se, at jeg har fået lavet lidt herinde. Tusind tak for al jeres søde feedback i den sidste video, hvor vi arbejdede på det her, min plateaubase herinde i bjerget, hvor jeg sådan har gravet ud. Jeg har gravet endnu højere op og erstattet det her stenloft med det her, det er spruce wood. Og så her i kanten, der har jeg så lavet dark oak stairs. Og så har jeg puttet det her clear glass ind, som langt de fleste af jer synes var en god idé. Og så har jeg puttet nogle søjler ind her og der, ligesom der og derovre. Og sådan, så det kommer til at se sådan her ud. Det her glas, det er lidt underligt, fordi når man er på afstand af det, så er det blåt. Se herovre, så ser det blåt ud der for eksempel. Men når man kommer hen til det, så er det helt gennemsigtigt, hvilket er lidt underligt. Men jeg er rigtig glad for, hvordan det er kommet til at se ud. Som jeg tror nok, jeg snakkede om sidste gang, så hvis vi kigger på... Prøv lige at lige hjem til mig. Hvis vi kigger på den her façon her, som basen den har... Så ville jeg aldrig nogensinde have fundet på at lave den her façon, hvis ikke jeg brugt noget naturligt genereret terræn i Minecraft. Og det har gjort nu, at vi har det her meget spændende façonhus, eller hvad man skal sige. Og det er jeg rigtig glad for. Så har jeg fikset gulvet over det hele. Vi skal have fundet på noget andet gulv. Det må jeg finde ud af et eller andet. Måske noget mønster. Ikke bare ligesom ens som det deroppe. Det kan også være, at jeg laver noget mønster i loftet deroppe. Her har jeg min... elevator, der går ned til min mine hernede, som I har set, og derovre er slime chunken. Jeg bruger den ikke længere, fordi nu har jeg jo et tier 5 slime, de der shards, så jeg kan spawne dem, når jeg har lyst til det. Så har jeg flyttet mit storage her, alle kisterne. Jeg har lavet den her om, min mob farm her, den fungerer stadigvæk nok ligesom før. Jeg har bare brugt sådan en redstone transmitter, og så deroppe, hvor jeg har min redstone, der har jeg sådan en receiver, og det vil sige, at jeg kan bare hive det her håndtag. Og det var også dem, vi brugte i den forrige udgave af Rynkebo. Og så hæver vi det, og så begynder de at komme ned. Og så kan vi se dem herinde. Jeg har brugt glasset igen. Det ved jeg ikke, om jeg vil blive ved med. Det her, det var et midlertidigt setup, fordi jeg skulle bruge den på et tidspunkt. Så jeg satte mit enchantment-ting op herover. Nether-portalen, som var der, den har jeg flyttet herned, så man skal gå lidt ned ad trappen. Bare så man ikke skal kigge på den hele tiden. Og så kan vi så stadigvæk komme herud, hvor vi kan kigge ud på vores lille indhegning her. Så har jeg sat nogle af de her elevatorblokke op, så hvis jeg skal sætte en spawner op, så før da skulle jeg have gravel eller sand med hovedet, så skulle jeg stakke op hele tiden. Nu kan jeg bare hoppe 24 blokke op og sætte en i her, eller 48 blokke op og sætte en spawner i herop. Så det er nemmere for mig, hvis jeg lige hurtigt skal sætte en spawner op, hvis der er et eller andet, jeg skal bruge mad eller ender pearls eller sådan noget. Så det er rigtig fedt. Jeg har stadigvæk... jeg har også... prøv at vente. Nu har jeg ikke nogen ender pearls. Jeg har terraformet her ydersiden en lille smule. Jeg skal have lavet det her lidt om. Det ser ikke så godt ud. Og så har jeg gravet ud ovenpå. Så lad os lige prøve at gå op og kigge på det. Jeg skal lige hente nogle ender pearls. Nu kommer jeg til at lægge dem fremme. Så lad os lige prøve at gå over og hente det. Jeg har sat mit storage op herovre. Jeg har nogle furnaces her. Mit storage har jeg flyttet ved hjælp af... der er noget, der hedder packing tape. Så jeg har lavet noget af det her. Det er ikke svært at lave. Nej, det var ikke det, jeg ville. Så vi tager den her ud, så lige siger recipe, så er det bare papir og en slimeball. Og det du så kan gøre, det er, at jeg kan for eksempel højre klik på den der, og så kan jeg samle den op, og så kan jeg sætte den et eller andet sted. Bum, sådan. Og så kan du flytte den med alt indhold i. Og det er så det, jeg har gjort. Man kan så ikke se, hvad der er i dem, så da jeg havde samlet alle sammen op, så vidste jeg ikke, hvad der var i hvad. Så jeg har brugt en masse tid på at få det ordnet og sådan noget. Jeg har heller ikke brugt dem alle sammen helt endnu. Og det her system er ikke forbundet til det her system endnu, men det er nemt nok. Jeg kan bare grave et kabel ned her, der går op under til den her, men det har jeg ikke fået gjort endnu. Jeg skal lige samle dem sådan nogle der op, og den der, den er alligevel ved at være stykker, så den smider vi bare væk. Min kat Atlas er væk. Jeg kunne ikke finde ham i et langt stykke tid, men jeg tror nok, jeg har fundet ham. Lad os lige, bare lige nakke dem her. Jeg skal ikke bruge deres ting. Jeg gider bare ikke, at de står derinde og fylder. Sådan der. Så hvis vi prøver at gå i Nether her. Der er også noget andet, jeg skal vise jer, men det kommer vi til lige om lidt. Okay, så går jeg i Nether her, så jeg er flere af de andre, der efterhånden er ved at have sat nogle gange op og sådan noget. Det er rigtig fedt, at vi begynder at kunne komme rundt til hinanden. Men så har jeg hørt noget miavende her, og ja, der er du. Din bølle, og han vil ikke... Jeg kan ikke bede ham om at se, når han sidder oven på en kiste, så vil han ikke flytte sig. Kom så, jeg kan ikke bede ham om at rejse sig op, fordi når han sidder på en kiste, og jeg kan ikke åbne kisten. Så han sidder bare der og okkuperer den. Så nu har jeg prøvet at lave en lead, og så vil jeg se, om jeg kan... Kom så her, din bølle. Så sprang leaden, eller hvad? Ja.
Okay, hvad har vi noget vigtigt? Jeg kan ikke se, okay, men så må vi gøre sådan her. Okay, kan du så komme med her, din bølle? Kom her. Ja, og så går du med her igennem. Jeg ved ikke, hvorfor han teleporterer. Kom så. Godt. Og så går vi her. Nej, lad os lige sætte den her tilbage igen. Så er det nu noget rød, han laver. Altså, det er ikke til at have husdyr nu om dagen. Jeg ved ikke engang, hvor meget der var her. Jeg tror, det var sådan her omkring. Sådan. Det er vist godt nok. Vi lader det ligge der. Det er godt at have nogle ressourcer sådan lige til at lappe et hul eller et eller andet, når man er i nether. Nether? Kom så her. Din bølle. Hvor skal vi sætte dig? Skal vi sætte dig herover? Kom herover. Nej, du skal ikke gå over til mobfarmen. Så. Kloven. Du skal ikke gå ind i nether. Det er farligt derinde. Okay? Og så bliv der. Føj. Godt. Så har Møjsen, han begyndt at gå rundt og sætte de her teleporters op. Hej, Cycro. Jeg optager. Og de fungerer på den måde, jeg ved ikke, om I kan huske dem. De er meget billige at lave. Teleporter. De er lige her. Vi brugte dem i en tidligere serie af mine. Du bruger noget chiseled quartz. Lidt guld. Og så skal du bruge de her ender shards, som bare er en ender, der er kogt. Og det er det. Og så kan du så binde dem til hinanden. Så hvis jeg går hen på den her, trykker shift, så kommer jeg herover. Okay, han er på arbejde. Han er AFK tit, når han er på arbejde. Og så har vi så spawners, der går til os forskellige baser. Krallet, Møjsen. Jeg ved ikke, hvor den der går hen. Den der går ud til ørken. Jeg ved heller ikke, hvor de der de går hen. Den går over til Cycro, som jeg har ændret hans skilt her til Ho-Crow. Fordi han gik rundt og snakkede om sin Ho, har i gang med at lave et eller andet. Men det er den måde, det fungerer på. Man går bare hen på den og trykker shift. Og hvis I ikke ved, hvor vi er nu, så er vi bare lige her i spawn. Lige her i plejehjemmet. Så, nej, lad være. Se, plejehjemmet. Okay. Så det, jeg egentlig tænkte mig, at jeg skulle gøre i dag, det er, at jeg har været i gang med at lave nogle flere spawnere. Og jeg vil lige vise jer et trick, som Møjsen han fortalte mig forleden dag. Jeg plejer at gøre sådan her, hvis jeg skal kigge i min taske, og så lægge den derned. Og så tager den her og lægge den derop. Men det du bare kan gøre, du kan trykke på E, og så kan du højreklikke på tasken, så åbner den herop. Det er helt vildt smart. Så jeg har, I kan se her, en tier 5 villager har jeg faktisk fået lavet. Jeg har udenlagt nogle villagers, så jeg spawnede en masse og nakkede dem og spawnede dem og nakkede dem. Så nu har jeg en tier 5 villager spawner, så vi kan få nogle villagers til at få mendingbøger og det andet gode. Spider, slime, cow. Så er jeg i gang med en zombie pigment, den er heller ikke svær at gøre færdig. Sheep, det har jeg set. Rabbit har jeg også fået lavet en. Enderman har jeg set. Så har jeg nakket nogle heste. Jeg skal lige finde nogle flere. Så fandt jeg en masse lamaer, jeg har nakket for at se, om jeg kunne lave dem om. Det finder jeg ud af. Jeg har ikke prøvet at spawne de her endnu. Polar bears fandt jeg også en hel masse af på et tidspunkt. Wither skeletons har jeg ikke rigtig fundet nogen endnu. Silverfish. Blaze, creeper, squid. Men den her, den vil jeg gerne arbejde på i dag. Fordi hvis vi kan få en god witch spawner soul shard her, så kan vi simpelthen få redstone, glowstone og gunpowder i rå mængder. Og jeg har været rigtig langt omkring her på kortet. Jeg har gået super langt i alle mulige retninger for at se. Det var her, jeg fandt en masse. Der var en masse isbjørne her. Så fandt jeg vist nok nogle lamaer heroppe. Og jeg kan ikke huske. Jeg har været rigtig, rigtig langt omkring. Jeg leder efter en sump. Og jeg har gået rigtig langt i alle retninger efterhånden. Langt herned. Og langt heroppe af. Og jeg ved, at mange af de andre har eksplorat herover. Men vi er lige her i spawnfjordet. Der er ikke nogen, der har eksplorat hernede, så det tænker jeg, vi gør i dag. Og jeg ved ikke, hvad det her det er for en biome, og jeg ved ikke, hvad der er hernede. Så det vil jeg løbe ned til. Jeg tror faktisk, jeg er klar. Jeg ved ikke, om man skal bruge det der leads til noget, men det gør ikke noget. Jeg har en masse enderpearls. Jeg har en seng på mig her, som vi skal bruge, når vi eksplorer. Og det er også ved at blive nat, så vi skal lige se, hvilken vej vi skal. Vi skal mod sydvest-sydøst. Det er den her vej, okay? Så jeg synes, jeg kan ikke tale, undskyld. Nej, jeg tror lige, jeg sover nu, vi er her ved sporen. Jeg vil begynde at lede efter nogle interessante ting, og se, om jeg kan finde en heksehytte et eller andet sted, og så måske lave den om til noget, jeg kan bruge. Så det vil jeg gøre. En anden ting, der er nogen, der spørger om er til, det er, hvad har jeg på mit udstyr? Så nu prøver jeg lige at køre hen over mit udstyr, så kan I pause videoen, hvis I vil se. Så jeg har forladt mig noget armor her. Og der kan I så bare trykke mellemrum, hvis I ser videoen på YouTube, hvis I vil se, hvad jeg har på mit forskellige udstyr her. Så jeg skal lave et bedre svær for øvrigt. Men ja, det er det, jeg har. Jeg har en enkelt pil der, jeg har Silk Touch og Fortune med Magnetic på. Den er Magnetic, den er rigtig fed.
Men jeg vil begynde at løbe ned i den der retning, se om jeg kan finde noget, og jeg skal nok vise jer, hvis jeg finder noget interessant. Så vi ses om et øjeblik. Jeg har ikke haft noget held endnu. Jeg er ude at sejle. Vi er kommet herned. Se, vi var heroppe. Der er sporen, og så løber jeg ned forbi Kralle, og nu er sejlet den her vej. Så der er også nogle andre ting, jeg leder efter. Jeg leder også efter et Ocean Monument, så vi kan få nogle Guardians puttet ind i sådan en shard der. Det ville være rigtig fedt. Og så ved jeg, at der er nogle af de andre, der har let efter en sådan Ice Spike Biome, fordi de vil gerne have packed ice. Så der leder jeg også efter. Men mens jeg lige sejler her, så vil jeg lige, jeg vil lige fortælle jer noget, der skete lige her for 2 sekunder siden. Jeg sidder her og sejler rundt, og så ringer telefonen, og så er det en mand, der ringer, og jeg har virkelig svært ved at forstå, hvad han siger. Jeg bliver nødt til at spørge ham flere gange, hvem det er, og det viser sig, at der er startet et eller andet nyt telefonselskab åbenbart, og han ringede derfra og ville høre, om jeg var tilfreds med min nuværende mobiludbyder. Og jeg havde dog ekko på hans samtale. Det lød, som om han stod i en lufthavn med 50 fly omkring sig, og jeg kunne ikke forstå, hvad han sagde. Det var virkelig dårligt, rigtig, rigtig dårlig kvalitet på telefonsamtalen. Så det sagde jeg til ham, så du ringer fra et telefonselskab og opkaldte er elendigt. Så, nej tak, jeg vil ikke have dit produkt, og så lagde jeg røret på. Så det var, jeg vil bare lige nævne det for jer. Hvis I forsøger at sælge et produkt, eller I forsøger at skabe interesse for jeres nystartede virksomhed, så sørg for at starte med det bedste ben først, ikke? Man skal ikke ringe fra et telefonselskab og sige, selskab. Nej tak, farvel. Så jeg synes bare, det var skægt. Jeg vil lige dele det med jer, så jeg leder videre. Hej. Se nu her. Hvis vi slår dem her ihjel, så kan vi være, at vi kan få det her shard op på. Nej, du skal ikke spytte af mig. Hvad piller du derind? Bare fordi jeg myrder dig ihjel. Du er ligeglad, eller hvad? Okay. Jamen, så må du også smage mit svær. Okay. Jeg er kommet lidt længere her. Jeg har stadigvæk ikke fundet, hvad jeg leder efter. Men jeg må se, jeg må bare klø på. Er der flere lamaer her? Jeg tror, der er flere lamaer her. Død over lamaerne, så jeg skal have dem ind i min pose, taske, ting. Og jeg tror, det her det er nygenererede chunks, fordi der ligger sådan, der ligger sådan nogle, I så, der henter blomster, jeg samler ind i en blomster op. Fordi nogle gange også ting, de spawner, så hvis de spawner et forkert sted, så popper det ligesom af terrænet igen, eller hvad man skal sige. Så jeg tror, de her chunks her, de er nygenererede. Hvad har vi nu? Tier 2. Det må også være godt nok. Så er der vist en grund til at slå flere lamaer ihjel. Så hvad er det derovre? Er det hvide lamaer, eller hvad? Lige nakken. Undskyld. Den spytter. Jeg må godt myrde deres børn, men jeg skal dame igen og følge på dem. Se. Så bliver de sure. Hallo? Han er efter mig. Okay, jeg løber væk. Har I nogensinde set så smuk en hest? Ja. Hestebøf. Og dig med alle dine pletter, du skal dø. Og dig, fordi du er hvidøjet, du skal dø. Og der er ikke nok. Og dig, fordi jeg skal, du skal kom herned, jeg skal myrde dig, til du dør af det. Dø i skiver. Også dig. Okay. Sorry, hvis I synes, det er synd at myrde de der søde dyr, så ja, det er for deres eget bedste. Jeg kunne se, at den var syg, den havde brækket benen. Den blev nødt til at blive taget ned, aflevet. Ellers så havde den fået pest i den klo. Og så var ørerne faldet af, og så den blev mobbet af alle de andre heste. Så jeg blev nødt til at gøre det, det var for deres egen bedste. Okay? Okay, de tror på den. Løb for pokker, løb. Det er et meget underligt landskab, det her. Prøv at se. Jeg er på en steppe. Det derovre, det er plains. Og vi har sådan underlige bulede bakker. Det ligner lidt de der Hollow Hills fra Twilight Forest. Har I set sådan noget før? Og så kommer vi herom, så bliver det helt sådan dødt. Men der er en landsby herovre. Så lad os prøve at se, om vi kan gå over og landsby alle landsbyboerne. Hallo? Jeg kommer med fred. Mit landsbyshard bor, den er fyldt op, så jeg kommer ikke før at møde nogen af dem. Jeg vil bare se, om de måske har en, om de har sådan en smedje, som jeg kan stjæle fra. Jeg mener låne hans ting. Det ser ikke ud som om det. Når jeg kommer til en landsby, så kig efter 2 bygninger. Det har vi snakket om før. Flade tage med halfslabs og så store vinduer. Det er de 2 eneste bygninger i Vanilla Minecraft, i hvert fald, der er interessant. Store vinduer, det vil være bøger. Altså, det vil være sådan en bibliotek, eller hvad det hedder. Hvor der er de der bogreoler, ikke?
Det er de eneste bygninger, der har 2x2 vinduer. Alle de andre har 1x1, ligesom det deroppe, eller måske 1x2. Men 2x2, der vil altid være, hvor der bøger inde. Så hvis I leder efter bøger i en village, så kan I kigge der. Det der, det er nedgangen til en roguelike dungeon. I kan se herinde, den går op og ned, som vi plejer. Den skal vi ikke ned i. De er over det hele. Så, men jeg kunne virkelig godt tænke mig at finde en sump. Hvor er vi henne efterhånden? Jeg ser, vi har lige været ved den her village her. Det kan være, der kommer et eller andet herovre. Hvad er det her? Det er forest. Nå, jeg må bare lede videre. Jeg har fundet noget her, der hedder Dead Swamp. Som jeg ikke har set før. Men om der er en heksehytte her, det ved jeg ikke. Der er nogle underlige træer i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad med de her buske her. De dukker op alle steder, og så spreder de sig bare som ukrudt helt vildt. De der blomster, der står deroppe. Jeg synes ikke, de hører til den her biome her. Jeg vil bare lige nævne det. Men jeg tror, jeg vil løbe lidt rundt her, og så se, om jeg kan finde en heksehytte. Det ville være rigtig dejligt. Sikke et øde og træls og kedeligt sted, det her, hva'? Ja. Nu må vi se, om jeg finder noget. Så kan det være, det bliver det bedste sted i verden. Nu må vi se. For øvrigt, jeg sejler langt videre her. Der var slet ikke noget af det forrige sted der. Hvis I ser sådan nogle som huse som det her, så er det altså nedgangen til en roguelike dungeon. Der er ikke noget hus-pos ved dem, der er ikke noget hemmeligt. Der er noget kage herinde til dem, der er sultne, og så er der aldrig noget i den her. Og så hvis vi går ovenpå, så står der en seng og en kiste. Og den her kiste, der plejer heller aldrig at være noget godt i. Ikke rigtigt i hvert fald, indtil Efficiency 1. Så nej, men det er nedgangen til en roguelike dungeon. Så hvis du fortsætter ned ad den her, så er det ligesom alle de andre, der kommer ned til en roguelike dungeon. Så bare lige nævne det, der er nogen, der spørger mig nogle gange, når jeg spiller, hvad er det der for en rødt hus? Og det er altså bare sådan en roguelike dungeon. Nu er der en masse af de her lilypads her. Det betyder, at vi burde være i nærheden af en sump. Hvad hedder det her? Det hedder Ocean. Så vi er helt hernede, og vi er kommet langt omkring efterhånden. Jeg leder bare videre. Hov. Se nu der. Jamen altså. Okay, så vi har et Ocean Monument dernede. Vi skal bruge nogle blokke. Jeg skal lige lave en J Waypoint New Ocean Monument. Sådan. Bare lige så vi lige kan finde tilbage til det. Og så skal vi lige over, så henter jeg noget sand på den her lille strand her. Og så tror jeg, at vi lige simpelthen kan komme derned og myrde nogle af de der gutter der. Hvad hedder de? Guardians. Så ja, jeg skal lige se, hvad er der her? Er der en heksehytte, så vil det være helt fing-fjong. Det er der ikke. Det er en chaparral, som jeg ikke ved, hvad er. Man kører på. Okay, sand. Giv mig sand. Okay, lad os se, om vi kan komme ind her og så ned igennem midten her. Det vil være fedt. Så der er en af gutterne derude. Så jeg vil bare lige lave... jeg tog en masse sand der, jeg vane mig ned, det var. Så gik det hurtigere. Så den måde, jeg i hvert fald synes, er den hurtigste måde at komme ind i sådan en her på, det er ved, at du laver et rør ned i midten, hvis man kan sige det sådan, hvor du ikke kan blive angrebet. Så nu kan vi komme... Vi kan stadigvæk ikke... prøv lige vent, kan vi nå at mine, inden vi får den der... Ja, sådan. Okay, vi nåede lige at vane mig, inden vi fik det der... Hvad hedder det... Fatigue. Se, vi skal lige lave sådan en her. Okay, så de ikke kan nå os. Så noget af vein mine en masse af det der prismarine. Og så nu har vi... ja, se, der fik vi det der fatigue. Så nu skal jeg myrde nogle af de der gutter dernede. Det vil sige, jeg skal have den der på min hotbar. Der er en... Og jeg ved ikke, skal vi se, om vi kan myrde ham her, bossen? Jeg ved ikke, om jeg kan lave en guardian boss shard. Det tror jeg nok ikke. Nu har jeg heldigvis respiration på min hjelm, så det burde ikke være noget problem. Beklager, der er lidt mørkt, men det er ligesom situationen, vi er i. Okay, hvad blev den der? Elder Guardian, virkelig. Så hvis jeg møder en af dem her, kommer det så ikke på? Kan jeg virkelig spore en Elder Guardians? Det ville da være fjollet. Eller det ville måske være fedt nok. Okay, nu møder vi en mere af dem der, og den står stadigvæk på Elder Guardian. Så okay, nu har jeg fået en Elder Guardian shard. Okay, det var så ikke lige det, jeg skulle bruge. Det vil sige, at vi skal have den nyt. Sådan der. Og jeg fik min swamp, min sponge.
Lad os lige prøve at se. Kan vi sove her? Det kan vi måske godt. Lad os lige se, om jeg kan gøre det her. Nej, prøv lige at vente. Vi gør lige sådan her først. 1, 2, 3, 4. Okay? Fordi, hov, nej, det var ikke det, jeg ville. Giv mig mit sand tilbage. Jeg vil lige hente mit sand hernede. Og det kan jeg ikke, fordi jeg har det der fatigueness. Er den? Den er ikke brugt. Okay, så lad os lige nakke en af dem her. Sådan. Og så skal vi lige op. Så skal vi nemlig sove herop måske, hvis ikke der er for mange af de der gutter i nærheden. Okay. Ja, ja. Jeg kan godt se jer. Tag den der. Nej, lad være med at falde i vandet. Jeg stresser en lille smule. Okay, vi prøver bare at sove. Jeg kan ikke mine den op, jo, fordi jeg har det der fatigueness. I kan se oppe i højre hjørne, der er det der lille skovl heroppe. Den viser, at jeg har mining fatigue stadigvæk. Men jeg burde kunne myrde nogle flere af de her gutter her. Nu har jeg i hvert fald en mulighed for at komme ind i templet her igennem toppen. Der er en her i nærheden. Jeg har ikke taget sådan nogle kig under vandet potions med, men der er heller ingen grund til, at I kigger en hel masse på det her. Jeg svømmer rundt, nakker nogle af dem her til, jeg har nok til et shard. Og så tror jeg bare, jeg vil smutte videre. Jeg skal lige herop. Sådan. Jeg ved egentlig ikke, om jeg kan... hvis jeg nu skyder ham her med en pil, og så skifter til mit sværd lige når han dør. Det kan man i hvert fald med, hvis det er looting. Okay, lad os se, om det dur. Okay, så fik jeg 12. Okay, det vil sige, at jeg kan skyde dem med bue og pil. Og så lige, hvis jeg skifter til mit sværd lige når de dør, så får jeg stadigvæk 6 souls i stedet for 1. Det var godt at vide. Godt. Jeg står lige heroppe og sniper lidt. Sådan. Hvor mange var det? 66, det er nok. Hold op. Okay, og så 72, det er nok. Hej. Lad os se, jeg har sat nogle sandblokke sådan hister her, for at se, at så jeg måske kan finde ud igen. Skal lige have noget luft. Sæt en fakkel i hovedhøjde under vandet, så laver du en luftboble, og så kan du ånde. Godt lille tip, hvis du er i tvivl. Så er det vigtigt ikke at panikke, når du er hernede. Jeg ved godt, det er meget mørkt, som jeg sagde før, men det er så lige sådan, det er. Så satte jeg en herop, fordi jeg kom ned her. Og så, det er virkelig nemt at fare vildt hernede, så burde vi kunne komme op her. Yes. Og jeg har stadigvæk det der fatigue, halløj, så der, så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg kan ikke mine ud. Det var en skidt ting, min ven. Det var lidt hul. Ja, min båd! Kom tilbage, båd! Der. Det var da også uheldigt for dig. Okay, jeg gider ikke slås med ham. Jeg har nok, tror jeg. Hvordan kommer jeg op her? Det var her. Okay. Sådan. Vi har 84, det er tier 1. Det er nok, så vi kan spawne dem selv. Og så har vi ham der Elder Guardian der. Det var egentlig ikke det, jeg ville. Men det er okay for nu. Så vi tager dem her herop. Hallo? Sådan. Og så tager vi lige den blå taske. Og så kan jeg lige putte de her ting. Jeg har en ekstra båd nemlig. Kom nu, der er lidt lag. Når du åbner taskerne på den her måde, så kan du ikke sådan smide en masse items op i den hurtigt. Så jeg tror, det var det for det her tempel. Nu har jeg skrevet ned, hvor det var, og jeg har fået lavet et tier 1 spawner. Så skal jeg sådan set bare væk. Det var det eneste, jeg ville. Hvad er det for en kasse, der er lige der? Kan jeg se, der er ligesom en kasse? Eller er det bare mig? Hvad er det der? Nå, det er fordi, der er en roguelike dungeon. Det er et spawnerrum, der er blevet genereret dernede. Okay. Nå, jeg leder videre her. Jeg har fundet noget her, der hedder Swampland. Og igen, så ved jeg ikke, om heksehytter, de kun kan spawne i almindelige sumpe, eller også i de her biomes og plentis sumpe. Så, og det derovre, det er faktisk en anden biome. Lad os lige prøve at hoppe over. Hup. Den hedder, i stedet for Swampland, så hedder den Lush Swamp. Altså en frodig sump. Og I kan nok se, at den er ikke helt så kedelig, som dem vi plejer at finde i Vanilla Minecraft. Så jeg har gået lidt rundt her, og så hvis jeg kigger på J, jeg står der nu. Og så kigger jeg sådan på kortet, fordi hvis der er en heksehytte, så er det sådan en firkantet brun kasse et eller andet sted. Jeg kan ikke se den her. Og jeg har været afsted på det her eventyr i rigtig lang tid, og vi har været virkelig, virkelig, virkelig langt omkring her. I kan se min rejse her rundt og ned omkring der, og heroppe omkring, og vi var rundt dernede, og heroppe startede vi. Og det har taget mig, jeg har i hvert fald været afsted i 2 timer, hvis det kan gøre det. Og jeg brugte også i hvert fald 3 timer i går på at løbe rundt og lede efter en heksehytte.
Så hvis du nu havde været vanilla Minecraft, så man kunne bruge nogle programmer, som for eksempel et, der hedder Amidst, A-M-I-D-S-T, som lige er kommet i en version 4.2, tror jeg da. Det kunne bare Google Amidst. Men det kan du ikke gøre, når det er Biomes og Plenty Biomes. Fordi der passer den terrængeneration, der er i Vanilla, den passer ikke med den terrængeneration, eller den måde, terræn bliver genereret på, i de her Biomes og Plenty Biomes. Så vi har ikke nogen måde at finde, hvorhen der er en sump, eller hvorhen der er en heksehytte, eller sådan noget. Normalt så plejer jeg at bruge en 5-6 timer på det, hvis jeg ikke finder det i løbet af den tid, så kigger jeg i et af de der programmer. Fordi jeg laver jo YouTube-videoer, og hvis jeg skal bruge 3-4 hele dage på at lede efter sådan en, så er det ikke særlig godt for videoerne. Så, men jeg kan ikke bruge det i den her. Så det kan være, at jeg bliver nødt til at bruge 3-4 dage på at lede efter en. Og jeg har også bedt de andre om at begynde at kigge efter den. Nu fandt vi i hvert fald Ocean Biome, så det var rigtig godt. Men jeg har stadigvæk ikke fundet sådan en sump der. Lad os lige spise, og så se, hvor vi er kommet hen. Hvor er vi henne? Der, vi er hernede. Og der var det, vi var hernede, da vi startede. Jeg tror bare, jeg vil begynde at løbe hjem af. Det er vist bare stik nord her, tror jeg. Ja, der er et godt stykke opad. Men det tror jeg, jeg vil gøre. Og så må jeg lige sige til. Nu vil jeg stoppe den her video nu. Det er det efter at hente af. Om I har lyst til at se, at jeg leder videre efter den der hekse hytte der. Det kan også være, at jeg finder den inden I når at svare på kommentarerne på den her video her. Men jeg vil sådan set bare lede videre, og så synes jeg, at vi har kigget nok sammen i dag. Det har været lidt af et eventyr, men jeg synes, det er meget hyggeligt, at jeg elsker at udforske i Minecraft. Så jeg har ikke noget problem med det overhovedet. Der var lige en lagspike, fordi den genererer chunks. Men jeg vil stoppe her. Mange tak, fordi du kiggede med dig lige der. Så ses vi næste gang. Pas på jer selv, og skriv jeres meninger og kommentarer og eventuelle forslag ned i kommentarfeltet dernede. Det vil være rigtig fedt. Hej hej.